og Viborg Karate- og Kickboxing-center, som har til huse her i Viborg på Absalonsvej nummer 1. Vi er en kommunalt støttet forening, drevet af frivillige. Vi har ca. 150 medlemmer. Vi underviser og tilbyder undervisning i karate, kickboxing og tai chi. I dag har vi valgt at tage nogle af medlemmerne med fra vores forskellige karatehold, for de kan vise lidt af det, vi arbejder med. Det første, vi vil vise, det er det, vi kalder nogle kampteknikker, og det er de yngste, der begynder. Teknikker, og det er rigtig god træning. Men karate er også andet end kamp, det er også selvforsvar. Og det kommer måske lidt tydeligere til udtryk ved den næste øvelse, vi skal lave, hvor vi også inddrager nogle judoteknikker. I skal forestille jer, at den ene er en angriber, og den anden er en, der skal forsvare sig.
Så det næste, vi vil vise, det er kampsparring, eller kamptræning. Det er den yngste, der skal vise det først. Vi tager lige lidt beskyttelsesudstyr på, fordi nu er det freestyle. Nu ved de jo ikke lige, hvad der kommer fra den anden. De har noget beskyttelse på skinnebenene, og de har også noget beskyttelse på hænderne. Fordi i vores stil, der må man ikke slå direkte mod hovedet. Men det er tilladt at lave høje spark. Og de træner jo meget i at kunne netop parere de høje spark. Derfor de har det. Der er jo rigtig mange børn, der bruger mange timer foran computeren. Måske skulle de prøve at bruge nogle timer på at træne rigtig kamp, i stedet for bare at lade det være computerspil det hele. De her børn får i hvert fald masser af motion og får styrket deres koordineringsevne. Samtidig lærer de at styre deres egen krop og passe på hinanden. Selvom de slår og sparker, så er det forsigtigt og tilpasset. Vi træner japansk karate, men vi træner også en træning, hvor vi lægger vægt på de klassiske værdier. Vi træner hårdt, vi har det sjovt, og vi har respekt for hinanden. Karate hos os er karate for alle. Vi har karatemedlemmer fra 5 år og til 50 plus. Vi ser her blandt andet træning på forskellige niveauer. Mens Torbjørn og Troels træner, hvor de også bruger nedtagninger, så træner Jørgen og Malene med mere klassiske teknikker. Der er plads til enhver at træne på sit niveau. Selvom vi lægger mest vægt på udvikling og ikke så meget på konkurrence for børnene, så er vores gode træning med til at udvikle nogle rigtig dygtige konkurrencekæmpere. Her ser I Rasmus og Jonas, som begge har deltaget i både nationale og internationale stævner med stor medaljegevinst. De har deltaget både i karate med let kontakt og karate fuld kontakt. Og de har begge to været Danmarksmester i kickboxing i hver deres vægtklasse. De er jo ikke samme vægtklasse, men når de træner sammen, så sørger de for at udnytte hinanden, og I passer på hinanden og hjælpe hinanden, så de begge to får noget ud af træningen. Og det lægger vi meget vægt på. Nyd de to dygtige unge kæmpers fine teknikker. Værsgo, Lisa.